Næste lørdag får lille Per sit største ønske opfyldt. Han bliver nemlig ulveunge. Se Far til Fire og Ulveungerne næste lørdag kl. 19.30. Og husk, at det er på Tekst-TV side 306. Du kan få mere at vide om TV3's danske filmperler. Værsgo, nærmere, mine damer og herrer. Kom ind for knakkerne. Martin, vil hjælpe med regnstøt? Jamen, det skal vi se på om lidt. Gå lige ud først og giv den en snaps. Den er så tør i halsen, som en skær slipper. Yep. Godt. Martin er buschauffør i den lille by, men hvor længe? Der er folk her i sognet, der var bussen placeret og dig smidt ud. Hvis du ikke, det var på tide, du kom hjem og lavede noget mad. Når den sag med Martin er i orden, og ikke før. Se Dejlige Dirk i bussen. Torsdagsfilmen præsenterer sig JKE Design. Tvillingerne Anja og Bettina synger landeplanen Dubidub i Stjerneskud om lidt, hvor vi også møder Bryan Adams, Patsy Cline, Dean Martin og Cat Stevens. Se og Hør præsenterer Careless Whisper 3. Over 100.000 købte 1'eren og 2'eren. Lyt til de største kærlighedssange. Careless Whisper 3. Til de store øjeblikke. Til en heldig dose, at sætte sat og syrlig i samme pose. Gør og blandet, det er svaret. Gør hvad der sker, sådan som vi vil have. Gør og blandet, sætte sat og syrlig. Gør og blandet, sætte sat og syrlig. Prøv den nye Fiesta hos din Ford-forhandler. Nu kan vi endelig levere. Kun de færreste kender spyttes betydning for tandhygiejnen. Det gør Sentium nu noget ved. Laboratorieforsøg har vist, at enzymerne i dit spyt hæmmer bakterievæksten og derfor beskytter tænderne mod karies og andre tandsygdomme. Sentium er den eneste tandpasta, der indeholder enzymer. Enzymerne i Sentium forstærker spyttes naturlige beskyttende virkning helt op til 4 gange. Kun Sentium med enzymer styrker mundens naturlige forsvar. Nu kan du også få Sentium Cool Mint med en ekstra frisk smag. Hvad skal der til for at tabe sig de overflødige kilo? Endnu en sultekur. Stenhård aerobic. Kedelige kalorietabeller. Eller knastørt pulver. Du kan nøjes med Suchan, den kinesiske slanke te. Drik Suchan hver dag, så kan du spise helt normalt og alligevel tabe dig. Suchan. Slank. Uden at røre en finger. Fem nye talenter kæmper nu om en plads i den store stjerneskudsfinale. Den syngende velkomst sørger Anders Frandsen for.